Ja, vi er her i Vojens på besøg hos ABJ Metal. Og André, du er tredje generation her i ABJ Metal. Kunne du fortælle os lidt om jeres virksomhed? Ja. Og hvad I gør? Jo, det kan jeg. Velkommen til. Tak. Jamen, vi er en underleverandør til den danske industri, så vi leverer til rigtig mange forskellige kunder. Primært inden for pladebearbejdning, så det er ting som laserskæring, vandskæring, kantpresning og svejsning. Og det har vi gjort siden 67, så det er mange år efterhånden. Men ja, mange forskellige industrier inden for Danmark. Og når vi snakker vandskæring, det er jo primært derfor, vi er her. Der har I jo et kendt ansigt i industrien i Danmark, og har været det igennem mange år, faktisk fra sidst i 90'erne. I er faktisk nogle af de første i Danmark, som startede med vandskæring og har gjort det rigtig godt. Kan du beskrive ganske kort, hvilke fordele I har haft ved at fastholde GMA som leverandør af garnet i jeres virksomhed? Ja, jamen, vi har jo skåret siden 90'erne, så det er jo mange år også, og vi har jo brugt det mere eller mindre fra starten af. Og det har været, leveringssikkerhed har været helt i top. Vi har haft behov, og så er der kommet det vi skal bruge til aftalt tid, sådan set hver eneste gang. Og så er ensartetheden af produkter også, vi har aldrig oplevet nogen problemer. Og det betyder også bare, at når man har lange skæretider, som man nogle gange har med vandskæring, jamen, så ved vi, at det kan stå og passe sig selv, uden at risikere, at det går i stå. Så kvaliteten af produktet er også helt i top, og det giver også stabilitet i vores hverdag og i den proces, vi har. Det må det jo gøre, fordi at, jeg ved, at I skærer næsten 24 timer i døgnet, og den kører stort set også ubemandet og om natten, så kunne jeg godt forestille mig, at det er vigtigt for jer, at tingene passer sammen. Det er fuldstændig korrekt, at vi har faktisk også weekender, hvor de står og passer sig selv. Så der er det vigtigt, at tingene fungerer, ja. Og det gør det her. Udover det kan man sige, igennem de mange år, 22 år kan man sige, der har garnetbranchen jo været igennem nogle forandringer, hvor forskellige producenter over hele verden i princippet har haft nogle problemer og været nødt til at lukke ned. Og der kan man sige, der har I jo selvfølgelig også været heldige, at I har valgt en god samarbejdspartner, som har givet jer forsyningssikkerhed. Og det nævnte du for lidt siden, at det er jo en af de parametre, som har været vigtige for jer. Helt bestemt. Og når der har været nogle ting, jamen, så har man også fundet nogle løsninger. Der har været perioder her gennem de sidste år, hvor det har været svært for alle, kan man sige, inden for industrien, at få dele og forbrugsvarer. Og der har vi egentlig holdt tingene kørende uden de store problemer. Tak være også jer selvfølgelig. Så. Tak, det lyder godt. Helt bestemt. André, hvilke fordele ser du ved vandstråleskæring frem for andre skæremetoder, som er på markedet? Jamen, altså vandskæring er jo noget helt unikt. Det kan nogle ting, som de andre teknologier ikke kan. Der er også en begrænsning selvfølgelig, men hvis man snakker omkring materialer, der skal bearbejdes efterfølgende, så er der ikke nogen varmepåvirkning i selve skæringen. Og det er jo en kæmpe fordel i forhold til ikke at få hærdezoner, som vil smadre værktøjer osv. Så vi har nogle produkter, vi laver, hvor det simpelthen bare skal vandskæres som den eneste option. Så det er en dyr proces, fordi den er langsom, men den kan noget, som gør det muligt at levere det produkt, som skal bruges sidste ende. Så man kan sige, groft sagt, det er sidste udvej, men til gengæld så har det også nogle fordele, som er et kæmpe plus. Blandt andet det her med, at det er en kold skæremetode. Ja. Og så har du også mulighed for at lave nogle geometrier, som er svært at lave med termisk. Altså hvis du laserskærer eller plasmaskærer, så kan det være begrænset af små huller. Eller på grund af varmeudvikling. Ja, lige præcis. Ja. Og der har du simpelthen bare stabilitet i vandskæring. Første emne og sidste emne, de er ens, fordi der er ikke nogen varmeudvikling i bladen i forhold til, hvis du brugte andre metoder. Så ensartethed og mulighed for at lave snævre ting, det er helt sikkert et af de store plusser ved vandskæring.